Jaguar I-Pace er i Danmark fra sidst i august, og vi har haft lejlighed til at give den noget gas. Eller strøm, eller hvad det nu hedder. Det her, det er Jaguar I-Pace, Jaguars første 100% elbil. Vi sidder i prototypen her. Det er tæt på produktionsbilen, som kommer til Danmark efter sommerferien. Der er 15 allerede bestilt den, så vi har store forhåbninger. Den har jo, 400 heste, trækker på alle fire hjul. 0-100 på 4,8 sekunder og kører 200 km i timen. Så er det en rigtig Jaguar, der kan køres, den kan jo køres som en komfortabel bil, men man kan også give den noget hammer, og så kører den som en rigtig sportsbil. Så det kan vi prøve at se, om den kan. Så den kan både en elbil, men den er også sjov. Så den kan køres både stille og roligt, og så kan den køres ret fantastisk sjov. Den har jo, det er den stiveste bil, vi overhovedet har i Jaguar. Der er 94% aluminium i karosseriet, så det behøver ikke være kedeligt at køre elbil. Hvornår kan man komme ned og hvornår kan man komme ned og prøve den? Jamen, du kommer ned og prøver den efter sommerferien. Okay. Ja, måske virkelig lige sommerferien, men når du er hjemme fra sommerferien, så kom ned og få en tur i din lokale Jaguar-forhandler. Så er jeg sikker på, at du får en rigtig, rigtig god oplevelse.